Når du lægger dit bestik på plads i en indsats af massiv e, placerer du det i et stykke godt dansk håndværk. Indsatsen er lavet af kvalitetsstreg og fremstillet med både omhu og omtanke. Det dufter af træsponer, når vi skærer den ud på vores fabrik i Vestjylland. Og erfarne hænder pusser, olierer og sørger for, at dit bestik får et smukt hjem i dit nye kvalitetskøkken. Tvis Køkkener. Dansk kvalitet siden 1952.